Lukas har arbejdet i mange år i lægemiddelindustrien, inden han kom til Lægemiddelstyrelsen. Han var også med til at starte Farmaceuter Uden Grænser. Nu tager han ud som inspektør og kigger virksomheder efter i sømmene. Jeg er med til at bringe rigtig kvalitet af medicin til mennesker, det vil sige patienter. Jeg har haft mange tilfælde, både i Danmark og i udlandet, hvor jeg var nødt til at lukke den virksomhed, siger, så er det nu og ikke længere. Fordi netop på det tidspunkt, det er ikke forsvarligt at sende produkter ud til samfundet. Det gør mig tilfreds. I bund og grund, patientens sikkerhed er min største interesse. Så jeg er en form for vagthund, som er snuset sig frem til at finde fejl. Så det er enormt vigtigt at få lov til at gøre sin kompetence endnu bedre for at løfte opgaven. Jeg har en form for moderne nomade holdning, det vil sige, at jeg går efter viden. Så for mig så er min arbejdsplads ideal, fordi viden hele tiden bliver mere omfanget viden, og jeg har mulighed at søge dem.